Og så er vi altså i gang med aftens main event. 58 kilo. To hurtige drenge. Sverige og Danmark. Og god start af begge kæmpere. Han kan sætte nogle kombinationer sammen. Ja, den ja, det kan de altså begge to til. Gode parader af Mack Promanee der. God composure. Level changer, lader som om han skyder. Flot Heidi bliver altså fanget her, grebet lidt, men får formået at holde afstanden. Flot skyder Mack Promanee, der får taget ham ned her. Men Jaskari får forsvaret flot og kommer altså op og stå igen. Og der ser vi altså Jaskaris judo-baggrund med et flot leg trip, han prøver at lave der, som matcher også for forsvaret. Altså godt første minut inde i første runde her. Der er altså højt tempo. Gode kombinationer af begge kæmper. Flot looking med Promanee der. Bliver han fanget, da han sparker. Der er altså tempo på, Claus. Ja, jeg sidder lige og tænker på, at han gør det jo super godt på Promanee, fordi det er en dygtig mand, han er op mod. Det må man sige ja til. Der er fart på. Ja, det er der, og hvis han skal vinde over ham, så skal han kæmpe sit livskamp. Flot level change og skud af Mack Promanee. Men igen, Jaskari, han får altså forsvaret det rigtig, rigtig pænt, og det er flot højt teknisk niveau, begge kæmper lige nu. Ja, det er det. Han bevæger sig. De gør de begge to, men jeg synes, svenskeren bevæger sig ualmindelig flot deroppe og læser det godt. Ja. Og det er igen, det her, det er altså en af de positioner, der måske ikke er den bedste for Mack i forhold til Oscars baggrund. For der skal altså ikke super meget til, at han kan lave en eller anden form for leg trip eller noget andet. Men Mack formår at få brudt afstanden, og igen står godt. Det er rigtig flot af ham. Jeg synes, det vi ser mest lige nu, det er, at Mack han bliver ved med at lægge pres fremad. Og det er altså positivt i forhold til, hvordan sådan pointen bliver scoret. Det der pres, han bliver ved med at lægge på ham. Bliver ved med ligesom at gå ham stille og roligt ned. Lave sin level change. Tage sine skud og på den måde score pointene. Der er gode højre hen af Oscar her. Med flotte shoulder rolls af Mack. Tæt på, at Mack han fik ramt med en albu der. Den person bliver lidt for ivrig, men han får sat nogle gode slag af albuer ind der. Og holder altså stadig en god composure. Flot venstrehook af Mack Promanee. Halvanden minut tilbage af første omgang. Kæmpe tempo, de har gået ud i. Flot level change der. Det lykkedes dog ikke at få ned, for han løfter ham godt op og ned til hænden. Utrolig flot og højt tempo, det her. Og som man nok kan fornemme, så er stemningen i hallen, den er altså på kogepunktet lige nu. Hvis ikke det var varmt før, så er det i hvert fald nu. Han prøver stille og roligt, så man kan lave en lille smule afstand, så han ligesom kan læne sig frem med en albu ind over. Det han stadig skal passe på her, det er altså, der kommer den første albu. Men han skal stadig hele tiden passe på Jaskaris ben, så han ikke bliver presset tilbage eller får skabt afstand, der gør, han kommer op og stå, som der sker der. Nu får han altså fanget ryggen. Det er altså en stærk god position med Mads. Der er 30 sekunder tilbage. Den bliver måske svær at afslutte, fordi vi stadig er første omgang, men han sidder altså med begge hooks inde på ryggen af ham lige nu med 25 sekunder igen. Så skal han eventuelt bare vælge at bare slå den ud, hvis ikke han føler, at han kan få den ind nu. Så skal han bare bruge den her position og sætte masser af slag på. 10 sekunder. Det bliver ikke rigtigt til noget. Det bliver ikke til noget, og det kommer til, at klokken den ringer lige om 3 sekunder, tror jeg.
Og så er vi altså i anden omgang. Flot tempo. God start. Han kigger op bag de to her. Det kan godt være, at, at den gode Jaskari måske er en lille smule overrasket over så meget modstand, han får. Altså, hvis jeg i hvert fald nu, jeg tror, vi lægger mærke til nu, det kommer på skærmen nu, er en af de level change, hvor han skyder ned, kommer helt ned på hoften. Det lykkes ikke lige at få nedtænkt ned med det samme, fordi han kommer ned på begge knæ og ikke kan blive ved med at drive fremad, men får så løftet ham op, fordi han kommer ordentligt ind under ham, og så får vi altså en af de her flotte, store nedtagninger med dobbeltlæggen. Men hvis nu vi skal være helt ærlige, Nick, den albu-teknik, han prøver at lave der, ja, er det ikke sådan lidt udtryk for en lille smule arrogance, fordi man skal virkelig være ovenpå for at lave den? Jo, det er det, men der er også bare en stor risiko, når det er, han gør det ved, at han læner sig meget ind over modstanderen og laver åbning til, at Jaskari kan tage sine ben ind og på den måde bruge dem til armbars, triangles og de muligheder, der nu er med submissions for bunden. Nå, vi har 5 gode minutter mere forhåbentlig. Det er planen. Og så er vi altså klar i anden omgang. Den tror jeg meget, meget gerne svenskeren vil have der, hvor den er nu. De der har en meget godt styr på det ud. Men Pomani kommer altså godt ind. Det gør han, og han får altså sat trykket på kampen, som han gerne vil. Altså flotte parader, flotte bevægelser og forsvaret af Mack Promanee her. Virkelig en fornøjelse at sidde og se på. Flot skud igen. Man får ikke helt committet på den, men får altså en lille exchange på udgangen igen. Og Jaskari har om ikke læst, men han ved, at den albu kommer hele tiden. Det gør han. Han vil ikke have, at Mack kommer for tæt på nu, fordi hvis han kommer for tæt på, så har han mulighed for at sætte de albuer på, som slag, når han går ind. Ikke? Nu får vi altså vendt en lille smule der, men der rammer Mack altså godt med hooket. Og det er altså det, der skal til, hvis det er, at Jaskari presser for meget frem, så er det altså der, han skal ramme ham. Men stadigvæk utrolig flot, højt tempo af begge kæmper. Det kommer altså til at kræve noget med to holde tempo her de næste 3,5 minutter anden omgang. Og jeg tror, Jaskari har det fint med at stå der. Han virker jo mere komfortabel i kampen nu, end han var tidligere. Ja, det gør han i høj grad. Så Mack er altså tilbage til hans med at træde ham stille og roligt ned og træde fremad med høje parader og sætte slagene på. Og undgå de slag, der var der for eksempel. Kan han selv passe på albuerne, når han står der på singlelæggen? Drive igennem på den, eller tage benet ud og tage ham ned. Holder han fast. Holder i buret. Det så dommeren godt. Ja, det er altså igen en god position at stå og holde ham der, men som man også kan høre fra det svenske hjørne, så bliver der råbt på slip og slå. Altså han skal slippe den her clinch og træde ud på afstand og sætte slagene på. Ja, det er derude, han gør det bedst i hvert fald. Men det er lidt ligesom om, at Oskar han har fået læst Mack nu i forhold til de her level change skud. Og det gør altså, at Mack bruger utrolig mange kræfter på at skyde ind nu og ikke få sin, position. Og lige nu, der er han altså også lidt i regnvejret for Jaskari. Og på bunden. Nu tror jeg, at Pomani, han skal passe på, når han skyder, at han ikke får et knæ på vejen ind, fordi svenskeren har set det. Og det ser også ud som, at Mack er en lille smule træt nu, men får altså skudt godt hjem og løfte op og får nedtænding her. Efter mange forsøg, så skal han altså bruge den her kontrol ud til at ligge lidt tungt på toppen og måske kunne få lidt luft igennem de sidste 2 måneder af den her omgang. Så er vi altså næsten lige før, at vi har alle tilskuere op at stå og hæppe på Mack Promanee. Hvad klager svenskeren over? Jeg kan ikke rigtig helt se, om han klager over, om han holder fast i bukserne eller et eller andet, men det er tydeligt at se, at Mack han prøver at ligesom passere her og holde presset på toppen. Og der har altså nu været 1 minut og 30 tilbage af anden omgang. Og det er altså vigtigt nu, at Mack bliver ved med at holde det her tryk, så Jaskari ikke får lov til at komme op og stå.
Fordi det er det, han vil for alt i verden. Man kan prøve at træde ind over og blive ved med at holde godt træs på. Få sat et enkelt slag af en albue ind der. Du kan se, det er der prøver Jaskari at sætte fødderne i hoften og ligesom skabe afstand, men Mack får trådt forbi, men han må altså ikke rejse op i ham der. Nu går han efter en hidden arm choke, men den lykkes ikke helt. Han får svaret ud, men kommer til half guard på toppen. Det var tæt på. Den var tæt på, ja. Det sad måske ikke helt tight, men det var i hvert fald et godt angreb. Og nu får Mack altså maven her, og der er mulighed for en masse ground and pound. Så skal der altså bare trykkes igennem de sidste 40 sekunder. Han har mulighed for at afslutte kampen her, hvis han kan holde presset. Og det er altså her, den sidste energi skal findes frem i denne her omgang, hvis det er, han skal afslutte den. 25 sekunder igen. Flot forsvaret også til Sky. God albu. 15 sekunder. Flotte slag igen. 10 sekunder. Pas på opkikkene der. Ja. Forbi benene, og så er det altså bare at sætte nogle slag på. Og så er vi altså i tredje omgang. Ja, han undrer sig. Den gode Jaskari. Det er en hård lyser, han er kommet ind med. Det er det. Det er der ingen tvivl om, og man kan godt se lidt på Jaskaris ansigt nu, at der er altså nogle slag, der er ramt ind her, og måske også nogle af de albuer der, der er med til at gøre noget skade. Og også en kæmper, der er træt nu. Mack, han fik altså til sidst det her dobbeltlæg skud ind, og vi ser også her, da han går efter submission på toppen og ender så i mount, eller i half guard og videre til mount. Så er vi altså klar til tredje omgang, og nu kan vi godt se, at svenskerne trækker tiden en lille smule for lige at få lidt ekstra luft. Mack, han står klar. Lidt dårlig stil af svenskerne der, synes jeg, ikke at overholde tiden, men de får selvfølgelig lige meget pause. Så er vi altså klar. Tredje og sidste omgang af aftens main event. Underholdende kamp indtil nu. Ja, meget. Har absolut levet op til værdigheden som main event. Det må man sige. Og tredje omgang må vel blive afgørende. Ja, jeg synes, den har været meget tæt, men samtidig så har Mack også fået nogle nedtænkninger af begge omgange. Så jeg har lidt svært ved at vurdere, om dommerne vurderer det nok til, at han har vundet de to første runder. Men lige meget hvad, så skal han i hvert fald slutte med en dominant præstation tredje runde også for at tage sejren 100%. God albu af Mack der i indfighten. Så det er altså noget af det, der er tydeligt, han har gået og arbejdet på derhjemme med. God parade, og så gå frem med albuerne frem, og så har mulighed for at sætte de her korte albuer på inde på afstanden. Og endnu en nedtagning af Mack Promanee, der fanger benet. Og det er altså en flot teknisk dominans at få ned på den her måde. Så har vi altså stemning i salen igen. Ja, super god opbakning til Mack Promanee. Mere eller mindre i mount. Han har i hvert fald fået benet ud og sidder i mount nu. Og det er altså herfra en utrolig stor gade ved ground and pound. Så skal han bare holde kontrollen på toppen. Så er sejren altså stille og roligt på vej i hus. Små korte albuer. Bliv ved med at arbejde og så vente på, at han prøver at eksplodere. Sidde godt på ham på toppen. Vi er altså 3 minutter og 20 sekunder for endnu en dansk sejr. Og hvilken en af slagsen, hvis der anhører den her hjem. Det har virkelig været en flot kamp med Promanee. Og som vi kan se her, så lader Mack sine ben ligesom trække lidt bagud og skubber sin hofte ned i og sidder tungt. Og på den måde så kan bruge sin krop og sine albuer til at slå med, så man også får sat ind der.
Han skal selvfølgelig stadig være aktiv. Han må ikke slække nu, for så får han at vide af dommerne. Nu skal der ske noget, hvis ellers bliver de rejst op. Men så længe han bliver ved med armen på den måde, han gør nu, så kan han altså bare redde sejren hjem. Ja, han skal til at finde på noget nu, Jaskari. Der skal ske et eller andet i hvert fald. Jeg våger påstå nu, at Jaskari kun kan vinde, hvis det er han submitter med Promanee. Flot nødting af Jaskari. Så der er altså 200 tilbage. Så er vi altså Oskar Jaskari på toppen. Ja, det er første gang i den her kamp. Det tror jeg, det er, ja. Og så må vi se, om han kan gøre nogen skade derfra. Men der skal ske noget de sidste to måneder her for, at han giver sejren hjem på point, i hvert fald i min optik. Og Mack, han gør det helt rigtigt. Han prøver bare stille og roligt at lukke Jaskari ned. Der får han altså fanget hans arm og forvent. Og det gør altså, han muligvis at komme ud nu og forvente det her til en topposition. Det er virkelig, virkelig flot teknisk kunde af Mack Promanee her, der forventer. Han skal lige passe på hovedet, men ellers er han altså på toppen nu, hvor han kan holde kontrollen. Og den sidder ikke under hagen, den der, så den er overhovedet ikke nogen fare. Så er der altså 1 minut og 15 igen. Men Mack på toppen. Jo, oh, der er de der albuer. Der er gode albuer til kroppen, men de gør ikke super meget skade. Mack, han kan godt tage de albuer, der kommer der. Nu skal han passe på opkikket. Han må ikke sætte det over styr nu med et opkik til hovedet, der kan stoppe ham. Lige præcis der. Lige præcis det der nemlig. Og det er det, der er farligt, når man rejser sig op i garden. Det er altså, at benene kan trækkes ind og bruges som et våben til at sparke op af. Ikke? Han er på ingen måde ude af farezonen nu. Der er 45 sekunder tilbage, og Jaskari er altså stadig farlig på bunden. Men det er altså flot teknisk arbejde af Mack, det her. Det er uden tvivl nok en af de bedste kampe, jeg har set om til dato. Ja, men det skulle han også finde frem for at vinde over ham her. Det skulle han bestemt. Nu går han altså efter submission her med 20 sekunder igen, men den sidder ikke under hovedet. Og det vidste han også godt selv. Jeg må også se, at han smiler lidt. Der er 5 sekunder tilbage nu, og jeg tror ikke, at vi ser så meget andet, end at Mack, han rider den her hjem med 10 sekunder igen. Så er det slut. Og så er det slut. Tydeligt at se på Jaskari. Han tror ikke selv på, at han har vundet den her. Han bliver siddende nede. Ja. Og det er altså også noget, dommerne godt kan kigge lidt på. Og hvis den er tæt, tror du på den? Eller har du accepteret, at du nok har tabt den her på point? Han er i hvert fald ikke tilfreds med sig selv, Jaskari. Det er helt sikkert. Man så det også mellem runderne, at han sådan ligesom kiggede over på Mack Promanee og var forundret over. Altså, jeg tror ikke, han var forberedt på, at han var så stærk. Det tror jeg simpelthen ikke. Nej, slet ikke. Og jeg kan nu der se en Mack Promanee, der bliver båret rundt hen i buret, inden han måske bliver kaldt som aftens vinder. Der er jo ikke nogen af os der hernede, der ved det endnu. Men jeg synes, at sådan kampens forløb og de nedtagninger, han får taget, den kontrol, han holder på toppen, den burde give ham sejren. Og tydelig respekt for hinanden som kæmper, og Mack lige går ned og viser respekten for Oskar her. Jeg vil gerne sige et kæmpe, kæmpe stort tak til alle jer, der vil op af i aften. Tak skal I have for at slutte bjergskækkerne. Og lad os så få det. Så skal vi høre, hvad blev det? Men vi skal ud og vinderen. Med samtidigt. I de røde hjerte! En tydelig skuffet Oskar Jaskari, men stor respekt blandt begge kæmper. Virkelig flot.